historie. Hvad er det i grunden? Se, der udkommer hvert år snesevis af bøger om historie, så vi burde jo egentlig vide det. Og ikke desto mindre, så er selv de skriftkloge historikerne meget uenige om, hvordan man egentlig skal forstå deres fag. Historie er altid blevet skrevet med formål. I middelalderen for eksempel skrev krønikeskriverne om Guds og djævelens handlen med mennesker. Historien, det var beretningen fra om tidernes oprindelse, jordens skabelse og frem til dommedag. Senere skrev man især fyrsternes og kongernes historie ud fra et moralsk synspunkt. Der var gode konger, der var onde konger, og de blev holdt frem henholdsvis til efterligning og til skræk og advarsel. Shakespeares historiske dramer, det er egentlig historieskrivning, der er skåret over denne moralske læst. I vores dage skriver vi folkets historie. Og forklaringen er naturligvis, at vi lever i et folkestyret land. Men så kommer igen, hvad skal vi så forstå ved folket? Den nationale eller liberale historieskrivning fra forrige århundrede var ikke i tvivl. Folket, det var nationen. Folkets historie var tillige historien om nationens oprindelse, dens kamp for at overleve. Det er en form for historieskrivning, der ikke er enerådende i dag, men den har sat sig sine stærke monumenter. For eksempel i fædrelandssangene, lige fra sangen om kong Skjolder til det var på Isted Hede. Og den har sat sig monumenter som for eksempel Danmarks Monumentet i Østre Anlæg i København, rejst for 90 år siden i anledning af Christian 9.'s og dronning Louise's guldbryllup. Og her har vi en noget germansk mor Danmark, iført en kjole fra jernalderen og et bæltespænde fra bronzealderen. Med højre hånd klamrer hun sig til rigsvåbnet. I venstre arm har hun et kornæ og guldhornet. Hun er det hele taget iført det halve nationalmuseum. Hun har ovenikøbet Dagmar-korset om halsen. Det er næsten rørende. Nej, siger den marxistiske historiker, for nu at gå til den modsatte yderlighed. Nationens historie er ikke folkets historie. Og alle de nationale krige, svenske krigene, de slesvigske krige osv., er uden interesse i sammenligning med en eneste krig, nemlig klassekampen. Og hvor de nationale krige drejer sig om at erobre henholdsvis tabe landsdele, der drejer klassekampen sig om en eneste ting, nemlig at erobre og beherske produktionsmidlerne. I middelalderen var det den feudale adel, godsejerne, der beherskede produktionsmidlet, nemlig jorden. I det industrielle, det kapitalistiske samfund, er det maskinerne, det drejer sig om. Ligesom den middelalderlige historiker ved den overbeviste marxistiske historiker nøjagtigt, hvordan historien engang vil ende, hvor det for middelalderhistorikeren var et spørgsmål om dommedag og Guds rige, er det for marxisten et spørgsmål om revolutionen og kommunismen eller socialismen. De nationale historikere har deres helte, en Olaf Rye, der faldt ved Fredericia, en Tordenskjold og så videre. Marxisterne har også deres helte. Det er manden på gulvet i de senere år, yderligere suppleret med kvinden på gulvet. De vil måske bemærke, at jeg holder en anelse afstand til begge sider. En smule ironisk afstand. Og jeg kunne tænke mig, at de sidder med et brændende spørgsmål på læben. Jamen, hvorfor alle disse teorier? Hvorfor ikke bare fortælle historien, som den er? Hvis man nu fortæller hele historien, så kan det, må det dog være overflødigt med teorierne. I denne udsendelse skal jeg forsøge at give et svar på dette spørgsmål.
Jeg har nu fortalt dem Danmarks historie gennem godt og vel en halv snes timer. Og mange vil kunne bebrejde mig, at jeg fik ikke det hele med. Niels Ebbesen, mordet på den kuglede greve, Caroline Mathilde, Struensee. Ja, jeg tillod mig at gå lidt hen over det. Andre vil måske ligefrem rose mig for det og sige, at de anekdoter der kunne de godt undvære. Men hvor blev bøndernes, husmændenes, arbejdernes levevilkår egentlig af? Det gik jeg også lidt hen over. Ja, for alting måtte forblive ved et ris. Den komplette Danmarks historie. Kunne vi skabe den i tv? Det tror jeg ikke. Den seneste, som vi kunne kalde Danmarks historie, som er standardværket, det er vel Politikens forlags Danmarks historie i 14 bind af 500 sider, ført op godt og vel til dagen i dag. Men den er heller ikke komplet. Det mest ambitiøse forsøg, der vist nogensinde er gjort på at skrive den komplette Danmarks historie, blev udført af historikeren Peter Frederik Sum i anden halvdel af 1700-årene. Også han skrev med en ene mand 14 bind. Her står de. Og der er vel det meste af det, han kunne fremskaffe af materiale medtaget, men han nåede rigtig nok også kun til dronning Margrethes tid. Og skulle vi forestille os, at dette værk skulle føres ajour til dagen i dag, ville det blive på et par 70 bind. Vil det så være en komplet Danmarks historie? Nej, stadig ikke. Den komplette Danmarks historie, hvordan skulle den da egentlig se ud? Vi vil nøjes med at kaste et lille blik indenfor i Rigsarkivet i København. En hovedsamling, men langt fra den eneste samling af råmateriale til Danmarks historie. Regeringens og kongehusets papirer fra Erik Emune til Anker Jørgensen. Her er cirka 60 km hyldeplads, så er meget som afstanden fra København til Tisvilde. Her er traktater med udenlandske magter, fredsslutninger, landafståelser. Der er folketællinger, tolvregnskaber, statsregnskaber, 10.000 af store og små sager, bønskrivelser til kongen, dødsdomme, benådninger, og der er kommissionsbetænkninger for jernbaner, for havnevæsen, for den store landbokommission. Der er flådens arkiv, hærens arkiv, korrespondance med danske guvernører i Trankebar og Vestindien. Bunkerne vokser for hver eneste dag. Nu omstående også med mikrofilm og EDB-bånd. Og som sagt, Rigsarkivet er ikke den eneste samling. Der er landsarkiver for Sjælland, for Fyn, for Nørrejylland og Sønderjylland. Der er erhvervsarkivet i Aarhus, kommunale arkiver, private arkiver, hjemstavnsarkiver og endelig ikke at forglemme museerne, der blandt meget andet rummer de tavse vidnesbyrd om de mange årtusinder, før man overhovedet lærte at skrive. Som Jeppe Aakjær sagde det, hver skimlet skrift, hver skjoldet alterbog, har gemt et gran af slægtens ve og våde. Intet menneske kan nogensinde i sin levetid nå at læse eller bare gennemse alt dette. Og derfor vil enhver historisk fremstilling, så kort eller så langt den end måtte være, blive et spørgsmål om at foretage et udvalg. Og hvad der er væsentligt og mindre væsentligt, ja, det er et personligt spørgsmål til historikeren, til hans læsere eller til hans seere. Danmarks historie må i hvert fald betragtes som det danske områdes historie, men nationalt set er det nuværende Danmark kun en ruin af, hvad det engang har været. To store landetab har vi været udsat for. Afståelsen af Skåne, Halland og Blekinge i 1658 og af Slesvig i 1864. Kun to mindre landsdele er vendt tilbage igen, Bornholm og Sønderjylland. Halvdelen af landet har altså skiftet nationalitet og er blevet svensk eller tysk. Vi plejer at opfatte Danmark som en nationalstat, således forstået, at der inden for Danmarks grænser lever danskere og ingen andre. Men det er jo kun en sandhed med modifikationer. Nord for grænsen eksisterer der et tysk mindretal, og syd for grænsen i Sydslesvig
et dansk mindretal, det vil sige mennesker, for hvem nationaliteten, danskheden, ikke noget af noget, der umiddelbart fremgår af deres dobsattest eller af deres statsborgerskab. Det er mennesker, der må slås for at bevare deres danskhed, for at tale dansk, for at sende deres børn i dansk skole, for at kunne gå i dansk kirke. Mange historikere af den foregående generation, og for mange andre med dem, ville meget gerne udmønstre nationalismen af historien, benægte den som en, skal vi sige, motorisk kraft i historien, ud fra idealistiske principper vel, for man betragtede nationalismen som den egentlige årsag til de blodige, de rædselsfulde krige i det 19. og det 20. århundrede. Og man så sådan på, der kunne man udrydde nationalismen, denne folkesygdom, så kunne man også standse krigen. Jeg ved, det ikke rigtig realistisk, er det vel ikke noget i retning af, at ville sætte en stopper for jalousidrab ved at forbyde erotik. Jeg tror ikke, at det er rigtigt. Jeg tror, at nationalismen virkelig er en drivende kraft i historien, og det passer ikke, når man har sagt, at den ikke eksisterede i gamle dage, for det gjorde den i allerhøjeste grad. Kender de klagesangen over Danmarks ulykke? Det latinske digt skrevet af en præst eller munk, hvor det ville have været i 1320'erne, da det var de holstenske greve og deres riddere, der holdt de danske slotte besat. Geme planke med stromore dolorosa dacia. Suk og græd med sorgfuldt åsyn, smerte ramte Danmark. Hvis den mand ikke havde nationalitetsfølelse eller patriotisme, ja, så ved jeg ikke, hvad det var. Men det er klart, at denne følelse, nationalfølelsen, selvfølgelig har skiftet karakter i tidens løb. I og med, at politik i det 19. århundrede bliver et folkeligt anliggende, hvad det ikke havde været før, så blev patriotismen nationalfølelsen. Det er altså også. Jeg vil antage, at nationalfølelsen har været et af de stærkeste drivkræfter i historien. Det vil sige, under normale forhold, når nationen ikke er truet, så vil man ikke mærke meget til den. Men hvis nationaliteten ikke er noget, der er givet, som det tilfældet er for eksempel for de danske sydslesvigere, eller når nationens eksistens direkte er truet udefra, så bliver det en krise, som så at sige gør nationalismen eller patriotismen til en meget stærk motorisk kraft. Således i 1320'erne, da det var holstenerne, der drejede sig om, i 1600-årene, da det var den svenske besættelse af Danmark, igen i 1801, slaget på Reden, som de måske husker, 1848-1864, og for den generation, jeg og adskillige af os tilhører, igen i 1940. Med den tyske besættelse blev Danmarks danskhed et eksistentielt spørgsmål. Et spørgsmål om, hvorvidt nationen overhovedet havde nogen som helst mulighed for at overleve. Og bedst som man troede, at det gamle krigende Europa skulle til at rykke grænsepælene op for at virkeliggøre drømmen om de økonomiske og politiske fællesskaber, der skulle det vise sig, at en generation, der så sandelig ikke var opflasket med Danmarks melodibog, helt spontant fandt de noget forvitrede nationale symboler frem igen, og atter gav sig til at marchere under Dannebrog. Det Danmark, der er tilbage, har ændret sig til ukendelighed. I den første udsendelse slog vi fast, at det afgørende var indførelsen af landbruget i den yngre stenalder. Og landbrug var og blev hovederhvervet gennem årtusinder. Dette er Valby, nu København, men indtil den 1. januar 1901, da hovedstaden indlemmede en række forstadskommuner, var Valby faktisk en landsby i Hvidovre Sogn, og havde vel været det i 1000 år, for byen må stamme fra vikingetiden. Vi aner endnu lige akkurat i dag, at Valby engang har været en landsby, hvor indbyggerne, det vil sige navnlig kvinderne, ernærede sig ved at drage ind til København og sidde på Gammeltorv, hvor de solgte fjerkræ og æg til husmødrene. Og ved et mærkeligt
tilfælde har man netop her i Valby bevaret. Man kalder det tingstedet, men det er i virkeligheden det gamle bystævne, hvor valbybønderne gennem århundreder samledes for at diskutere spørgsmål af fælles interesse, som for eksempel, hvornår man skulle igangsætte høsten og den slags ting. Og ved et andet ejendommeligt tilfælde har vi bevaret en halv snes navne på bønder fra Valby så langt tilbage som fra 1370'erne. En af dem var for øvrigt en kvinde. Hun hed Kirsten Thorsens. Jeg går ud fra, hun har været en gårdmandsenke. De andre hed så noget som Niels Svendsen og Ingvar Rase og Ivar Jyde og Peder Bosen. Og så ved vi øvrigt om dem, at de hver for sig betalte en landgilde, en jordafgift til Roskildebispen på 4 tønder korn. Roskildebispen var den store godsejer, der ejede så at sige alle landsbyerne rundt omkring København. Og så ved vi i øvrigt ikke mere, udover at de var, så var bønder, som deres forfædre havde været før dem, og som deres efterfølgere på gårdene skulle forblive det gennem århundreder helt ned i 1800-årene. For endnu for tre menneskealder siden levede bønderne her i Valby stort set som Kirsten Thorsens og Niels Svendsen gjorde det på Valdemar Atterdags tid. Men på 100 år er kun alting forandret. Der kom den store omvæltning, den anden store erhvervsomvæltning i Danmark, industrialiseringen. Hvornår blev Danmark da et industriland? Ja, begyndelsen blev gjort, som jeg tidligere har fortalt, i 1870'erne. Men endnu omkring 1920 var der dog flere mennesker beskæftiget ved landbruget, end ved de egentlige byerhverv. Omkring 1930 var der balance mellem land og by, og siden da er byerne bare vokset og vokset, og for små 20 år siden var det, at værdien af industrieksporten oversteg værdien af landbrugseksporten. Fra at have været et folk af bønder og landarbejdere, er vi blevet en nation af industriarbejdere og funktionærer med alt, hvad deraf følger. Langt de fleste af os kan tælle en håndfuld bedsteforældre eller oldeforældre, der var ved landbruget. Selv laver vi alt muligt andet. Vi har fjernet os lysår fra vores nærmeste fortid. Men danskerne selv, folket, vi udgør da et stabilt element i dette samfund i forvandling. Vi er da alle sammen om en langt ude i familie med Tørlundmanden og Ægtepigen. Ja, det turde være en sandhed med modifikationer. Jeg behøver vel ikke at fortælle, at danskerne tilhører den hvide race, men også racer falder i forskellige undergrupper, og i Europa plejer man at dele mellem den nordiske type, den langskallede type, som ses her. Den er særlig fremherskende på den skandinaviske halvø, og så den kortskallede type, det vil sige, at kraniet er kort og bredt i forhold til længden, så en type, som er særlig fremtrædende i Mellem-Europa. Den danske befolkning er stort set en blanding af kortskaller og langskaller, og det bemærkelsesværdige er, at det samme forhold konstaterer man i gravene fra den yngre stenalder. For en 50 år siden ville man være i stand til at drage en hel masse slutninger af dette, om de racerene danskere osv., men for visse årsager skyld er raceforskningen kommet i noget i miskredit siden, og i dag er man mere forsigtig med at udtale sig. Under alle omstændigheder så er der et indslag i den yngre jernalder, romersk jernalder, der begyndte af folkevandringstid, som er bemærkelsesværdigt, i det man har en række begravelser, høvdingebegravelser, må vi antage, der fuldstændig domineres af langskallerne. De husker måske fra den første udsendelse, jeg fortalte om, at de østromerske historikere berettede om et folk kaldet danerne, der skulle være udvandret fra Sverige, altså fra et langskallet område, for at erobre det nuværende Danmark. Og man har tolket disse grave som monumenter netop over dette langskallede danerfolk, men eftersom man altså i senere begravelser igen atterfinder blandingen af kortskaller og langskaller, så må man konstatere, at danerfolket åbenbart ikke arvemæssigt har kunnet præge befolkningen særligt stærkt. Dertil har de nok været
for fortalige. Man skal nok være varsom med at drage alt for vidtgående konklusioner af dette, men det kan under alle omstændigheder nok være med til at punktere vores forestillinger om racerene danskere og den slags ting. Og i hvert fald senere fra historisk tid har vi jo stærke vidnesbyrd om markante indvandringer i Danmark. Stednavne som Korselitse, Kramnitse, Tillitse på Lolland Falster fortæller om vendisk-slavisk bosættelse, kolonisation i begyndelsen af middelalderen. Og når man kommer op i 1300-årene, navnet anden halvdel af 1300-årene, der var det, vi havde en massiv indvandring af tyske, hanseatiske købmænd. Det var i den periode, hvor Vimmelskaftet i København ligefrem kom til at bære navnet Tyske Mandegaden. I 1600-årene kom så jøderne. Ja, der havde vel været enkelte jøder i forvejen, men nu kom de i så stort antal, så de ligefrem kunne danne kolonier. Det var ikke fordi man i den strenge lutheranismes storhedstid ligefrem elskede jøder, lige så lidt som man elskede franske kalvinister, huguenotter. Men på grund af det store folketab, som man havde haft under svenske krigene, så var det meget vanskeligt at få befolket en nyanlagt by som Fredericia, og derfor gav man jøderne og kalvinisterne asylret her, og man gav dem også tilladelse til at indvandre i København. Og det vil sige, at de også fik lov til at have en synagoge og fik tilladelse til at anlægge en begravelsesplads. Og da det nu engang er skik af den jødiske grav, en gang anlagt, aldrig nogensinde må slettes, så kan vi her i Møllegade på København, så at sige, danne også et indtryk af den jødiske menighed gennem 300 år. Jøderne var hovedsageligt beskæftiget ved vekselerervirksomhed og en ret ejendommelig ting, køb og salg af gammelt tøj. Som alle andre steder forblev jøderne meget længe et særpræget indslag i befolkningen. Let kendelige på deres klædedragt, med deres lange skæg og lange hår. Og som andre steder måtte de her finde sig i mange grove morsomheder, om ikke just ligefrem i forfølgelser. De havde ret til at opholde sig i landet, men de var ikke danske borgere. Det blev de først i 1814, dette jo i øvrigt i Danmarks historie så ulykkelige år, da man afstod Norge, men også det år, da man gennemførte loven om skolegang for alle børn og loven om jøders ligestilling, jøders statsborgerskab. Med den fik de blandt andet ret til at beklæde danske embeder. Det vil ikke sige, at alle problemer dermed var løst, for nu kom for eksempel et spørgsmål som dette, at være dansker og være jøde på én gang. Og hvilke konflikter det kunne give anledning til, det ved vi vel alle sammen fra for eksempel Henrik Nathansens skuespil Inden for murene. Men vi kan også roligt sige, at Danmarks historie og dansk kultur ville ikke være, hvad den er, hvis det ikke havde været for folk som Aron Meyer Goldschmidt, Niels Bohr, Georg Brandes eller en Ernst Trier, der grundlagde højskolen i Vallekilde. Jeg strejfede før lige de franske huguenotter, som også kom, og ligesom jøderne hovedsageligt slog sig ned i byerne, hvilket jo nok er karakteristisk for indvandringen i nyere tid. Det var i det store hele et købstadsfænomen. Landbefolkningen var mere stabil, men vi havde dog også sådan noget som kartoffeltyskerne i 1700-årene, disse tyske bønder, der koloniserede den jyske hede, og i begyndelsen af vores eget århundrede polakkerne, som man sagde, polske landarbejdere, der kom for at hyppe roer på Lolland, så at sige i takt med, at de danske landarbejdere udvandrede til USA. Hvis man går tilbage i sin egen familie, kan man sikkert finde indvandrere udefra. Og i hvert fald, så kan man da slå op i telefonbogen. Navneregistret giver et ganske godt indtryk af, hvor danskerne egentlig stammer fra. Så det at have et nationalt tilhørsforhold, det er i stor udstrækning naturligvis et spørgsmål om afstamning, men ikke mindst et spørgsmål også om valg. Men dansk kultur, det er der noget nedarvet. Det er der noget, der er tradition for. Ja, det kommer virkelig an på, hvad man mener med det.
Vi kunne studere dansk kultur på Nationalmuseet, men det er jo ikke arkeologi alt sammen. Og for nu at citere den svenske digter Esaias Tegnér, så var han ganske vist romantiker, men også realist nok til at sige, at egentlig var det jo kun barbariet, der stod på national grund. Eller for at bruge et andet udtryk, hvis vi her i Skandinavien havde afvist alle kulturelle strømninger udefra, så ville vi stadigvæk i dag tilbede Odin og Thor. Men det gør vi ikke. Kristendommen kom udefra. Men lad os foretage et lille strejftog gennem dansk kultur. Lad os gå en tur på strøget. Dansk kultur giver sig vel ikke mindst udtryk i kunst og kunstindustri. Danish design er jo ligefrem et kendetegn for os. De gedigne, mundblæste glas. Jamen, danske glasværker er faktisk af ganske ny dato. Først i 1800-årene begyndte man for alvor at fremstille glas her i landet. Glasset fik vi faktisk fra romerne. Og porcelænet, ved vi jo godt, er egentlig en kinesisk opfindelse, genopfundet i Tyskland engang i 1700-årene. Der er tradition for det musselmalede danske porcelæn. Jamen, mønstret er ikke dansk. Egentlig er det et kinesisk design. Og så er der naturligvis figurerne i underglasurmaling. Og hende her, jo, hun er dansk. Arkitekturen på strøget ser man næppe for bare butikker, men den er der faktisk. Renæssancen, Christian IV's stil, som han jo forresten kopierede efter nederlandske forbilleder. De enkle empirhuse. Alene navnet fortæller, at empire var noget udenlandsk. En europæisk kulturstrømning omkring 1800. Klunketiden er der. Den franske boulevardstil med gesimser og stukkaturer og reaktionen imod den. Mellemkrigstidens og efterkrigstidens afromantiserede, skrabede funkis. Øl. Det er da dansk. Jeg ved så. Men hvis man ved øl forstår en drik, der er brygget på byg og humle, så er det altså en tysk opfindelse, som vi gjorde efter i Valdemarstiden. Det var ellers Kina, vi kom fra. Teen er kinesisk og kom til Danmark på Holbergs tid. Omtrent samtidig med kaffen, som er fra Etiopien. Appelsinerne er naturligvis importerede, det ved vi jo. Og det er tomaterne forresten også. Det var bare for 75 år siden. Æblerne er også et kulturprodukt af fremmed herkomst. Men har dog været her temmelig længe, faktisk siden munkene anlagde deres klosterhaver. Hartwig Frisch sagde, kultur er vaner. Og man kan lige så godt føje til, at kultur også er oprør mod vaner. Et oprør, der så går hen og etablerer sig som nye vaner. Det gælder ikke mindst på det madmæssige område, det italienske pizzeria, den amerikanske pølsevogn. Snackbaren med dens evindelige pomfrit og hamburgers, et resultat af den amerikanske bølge omkring 1960, der også bragte os Coca-Colaen og T-bone-stikken, for ikke at tale om cowboybukserne. I virkeligheden de amerikanske guldgravers arbejdsbukser fra omkring 1850, der blev et kendetegn for en hel verdens ungdom, og i den grad accepteret, at vi i dag næsten kan betragte cowboybukserne som en international folkedragt, det ydre udtryk for en afslappet livsstil, og efterhånden er så høj alder, at det meget vel kan betragtes som en indgroet vane, der udfordrer til nye brud, nye opsigtsvækkende former for oprør mod det bestående. De lange herrebukser øvrigt er en overlevering fra den franske revolution, dengang da sans-culotterne, de revolutionære, holdt op med at gå med
knæbukser, culotter og foretrak en sydfransk bondemode, nemlig de lange bukser. Og jakken, det er vel i grunden 1700-årenes kjol, bare i en afkortet udgave. 1700-årenes kjol var en fransk mode fra Ludvig den 14. tid. Dengang var de forsynet med store opslag, som blev fastholdt af et par knapper. De opslag bruger vi ikke mere, men knapperne har vi da stadig, selvom de ikke tjener noget som helst formål. Hvad er dansk kultur? Jeg tror, det er meget svært at skille dansk kultur ud fra hele den vestlige civilisation i øvrigt, selvom vi naturligvis også her i landet har bygget videre på de givne forudsætninger. Men sproget, det danske sprog, det er da noget uforanderligt, ikke sandt? Ragnhild til søster Uls, sat i steinvansi og kathi haugvansi, oft skai vejsi kunulf, vat sin klamulan mann, sund nærbis, far vathar nu futi thai batri. Sa vathi at rita ils ailti steinvansi i tha hithan traki. Forstod de det? Jeg gør det faktisk ikke. Men dette er altså vikingetidsdansk, som det blev talt, eller i hvert fald skrevet her i landet for godt og vel 1000 år siden. Dette er Tryggevællestenen fra Stevns, der nu befinder sig på Nationalmuseet. Og runologerne fortæller, at indskriften skal fortolkes således. Ragnhild, Ulfs søster, satte stenen og gjorde højen og skibsætningen efter Gunulf, hendes husbund, en glammende mand. Søn af Nerve, få mænd blev født bedre end han. Og så slutter indskriften af med, at den skal blive en rete, der ødelægger denne sten eller slæber den bort. Nogle få af ordene fatter vi vel nok. Sustir betyder søster. Sten betyder sten. Hauk, det er høj. Jeg sætter et ord som varthi. Det er det, vi i dag kalder blive, men det er det gamle danske ord vorte. Vi husker måske fra folkevisen ved, da vorte hende bengær. Men øvrigt må man nok sige, at hvis man forestiller sig en samtale mellem en moderne dansker og, skal vi sige, Svend Tveskæg, så ville den næppe blive særlig indholdsrig. Med noget besvær kunne det måske lade sig gøre, men det blev til noget i retning af, at det var godt vejr i dag eller dårligt vejr i dag eller lignende. Vi har en masse ord og begreber i vores sprog, som han ikke kendte eller kunne forstå. Telefon, flyvemaskine. Og omvendt så ville Svend Tveskæg have ord og begreber, som senere er gået ud af sproget. Hvad er egentlig en klamulan, en glammende mand? Eller hvad er en rete? Det første er åbenbart noget anerkendende, og det sidste tydeligvis noget nedsættende, men vi ved i øvrigt ikke, hvad det er. Så at sige, at vi har talt det samme sprog her i landet i flere tusind år, det er absolut en sandhed med modifikationer, for dansk har sandelig forandret sig meget i den tid. Hvornår blev dansk da det sprog, som vi forstår ved dansk i dag? Ja, det skete naturligvis ikke på én gang. Udviklingen gik gradvis. Men i middelalderen gik det faktisk temmelig hurtigt. Lad os tage et eksempel på, hvordan man talte, eller i hvert fald skrev dansk, omkring 1300, altså på Erik Menveds tid. Det drejer sig om et afsnit fra Flensborg Stadsret om manddrab. Af bymand dræber bymand i by. Og være fredløs sworn af ørte sanden mænd. Der skal han bøte landsherre 40 mark, og by 40 mark, og dødens frænder frinde 18 mark, og igen mark gulds. Der jætter gørsum, svåsom i al Danmarks rike er won. Ja, det er lige ved, at man ikke behøver at oversætte, men for en sikkerheds skyld. Om manddrab. Om en bymand dræber en bymand i byen og bliver svoret fredløs af 8 sande mænd, der skal han bøde landsherren 40 mark og byen 40 mark og den dødes frænder træne, det vil sige 3 gange 18 mark og 1 mark guld. Det hedder en gørsum, så som i alt Danmarks rige er vane eller sædvane. Hvis vi har lidt svært ved at forstå det i dag, så er det nok snarest på grund af disse begreber, som er også lidt fremmede. Sande mænd, det er en slags dommer eller nævninge. En gørsum, det er en erstatning, det er en bøde. Og så er der altså fredløsheden. Det retsbegreb eksisterer jo heller ikke længere.
Men der er en lille ting, man nikker genkendende til i hvert fald. Læg mærke til, at der står ikke, at der skal betales en mark guld. Der står jen mark guld. Ja, for i Erik Menveds tid talte man nemlig jysk i Flensborg. I løbet af 1400 og navnlig 1500-årene indførte man bogtrykkerkunsten i Danmark. Og den almindelige erfaring, at jo stærkere det talte sprog knyttes til skriftsproget eller til det trykte ord, jo mere konservativt bliver sproget også. Derfor er udviklingen i de sidste 300-400 år gået temmelig langsomt, og for en moderne dansker er der ikke nogen problemer forbundet med at læse et brev skrevet af for eksempel Christian den 4. Til gengæld medførte de mange tekniske nyheder og kontakten med udlandet også, at man fik mange fremmedord i dansk, og navnlig i begyndelsen af 1700-årene blev dansk slet og ret oversvømmet med fremmedord, der kom fra latin og fra tysk og fra fransk, og det medførte igen i anden halvdel af 1700-årene en reaktion, purismen eller sprogrensningen, som man kalder den, hvor man dels forsøgte at smide fremmedordene ud igen, og dels forsøgte at skabe danske ord, eller i hvert fald dansk klingende ord for disse mange nye begreber. Det var i den periode, man lærte sig at sige for eksempel beskeden i stedet for modest, og man ophørte med at sige periferi og begyndte i stedet for at sige omkreds. Når selv sprogpurismen eller sprogrensningen har sine grænser, man fik ikke udrenset alt, vi siger dog stadigvæk dessert og ikke eftergodt, og vi siger ikke klangbræt, vi siger klaver. Jeg tror ikke, at et fælles sprog er nødvendigt for at skabe en fælles nationalitet. Tænk bare på Schweiz, der har de tre sprog. Men der er på den anden side heller ingen tvivl om, at sproget i høj grad kan være med til at skabe et fællesskab på det lokale plan. Man skal efter sigende kunne høre forskel på dialekten på Østmøn og på Vestmøn, og naturligvis også på det nationale plan. Hvad er et modersmål? Ja, de fleste af os lærer jo i løbet af livet at tale eller beherske, delvis i hvert fald, et eller to sprog ud over det, vi er født med. Men det er meget få mennesker beskåret at beherske flere sprog lige så godt som det sprog, de er vokset op med. Modersmålet eller det sprog, man er vokset op med, det vil jeg nærmest sammenligne med dette at kende et gammelt hus. Vokse op i et sært gammelt hus med underlige krinkelkroge, ikke særlig logisk, men bare fortroligt. Det kan være sådan nogle bidrag, man har fået ind gennem litteraturen, som når vi danskere siger til hinanden, det her det er kejserens nye klæder. Ja, så ved vi jo godt, at der ikke er ligefrem at tale om et sæt tøj. Eller hvis vi bruger en vending som, der sad han og kunne hverken skide eller slå på tromme, så er det noget, som vil være uoversætteligt og meget vanskeligt forklarligt over for en udlænding. Men for os danskere, der er det godt dansk om en jævn dansk, og det har det været siden Christian den 4.'s tid. Sproget er altså et nationalt kendetegn. Er der andre? Ja, naturligvis. Så noget som byggestilen, eller man burde måske snarere sige byggeskikken. Nu for eksempel den firlængede bondegård med stråtag og bindingsværk, den er karakteristisk dansk. Omend den i dag må kæmpe hårdt for at overleve med traktorer og siloer. Og folkelivet, dragterne, musikken, dansen går på Hjemstavnsgården i Gummerup på Fyn, og vi vil vel alle sammen blive meget skuffede og finde, at en grundlovsfest var mislykket og et idrætsstævne helt elendigt, hvis der ikke var et indslag med hopsager og seksture og polkager fremført af dansere i nationaldragter. Og nu er der straks nogen, der vil anholde mig, fordi jeg kom til at sige nationaldragter. Det hedder det jo ikke, det hedder egnsdragter. Det er i hvert fald mere præcist.
Og så vil man i øvrigt kunne indvende, at der er noget kunstigt ved hele fænomenet, noget anstrengt og måske noget påtaget ved dette, at trække et kostyme, som man ikke vil drømme om at iføre sig til daglig, fordi der spilles op til dans. Og sandt nok, selvom disse dragter og disse danser har en vis historisk hævd, så går traditionen bag dem som oftest ikke mere end et par hundrede år tilbage i tiden, og det samfund, som egnsdragterne i virkeligheden afspejler, er vel egentlig den senere enevælde, det vil sige stændersamfundet, hvor hver enkelt stand markerede sit sociale tilhørsforhold ved at anlægge en særlig, let kendelig klædedragt. Egnsdragter er bondedragter, eller var for karakteristisk nok, begyndte man at opgive dem i 1850'erne, altså efter enevældens fald. Der er for så vidt intet mærkeligt i, at egnsdragter kunne opstå, for det har nu engang været sådan, til alle tider og på alle steder, at man fulgte og følger, hvad der nu engang er på mode i de kredse, man omgås. Og i en tid, da lokalsamfundet var mere aflukket, mere stabilt end der i vore dage, var der også bedre grobund for en mere lokal udvikling af moden, end tilfældet er i dag. Men der lå også i allerhøjeste grad et udpræget ønske om at markere sit territorium i brugen af disse dragter. Alt dette er altså noget, der ligger 100 år tilbage i tiden, og man kunne jo godt affeje dette som ren og skær romantik, men vi må lige huske, at det er jo ikke bare et dansk fænomen alene. Skotterne går i kilt, for vi skal tro, de englændere. Amerikaneren fra Veststaterne går med bredskygget hat, for vi skal tro, at han stammer fra Øststaterne. Det er jo nok således, at hele det moderne samfund med sin hurtige kommunikation, sin hastige samfærdsel, sin radio, sin tv og sin byudvikling, det er nok værd at bemærke, knuser lokalsamfundene. Men i jo højere grad det sker, vil lokalsamfundene stride imod, forsøge at overleve, og det vil man gøre i kraft af at gribe tilbage til sine traditioner. Lokalmuseer er den mere pædagogiske side af sagen, ligesom de lokalhistoriske arkiver, der netop på privat initiativ opstår overalt og blomstrer meget stærkt netop i disse år, og den festlige side af sagen i det er altså musikken og dansen. Alt dette er jo i virkeligheden udtryk for, at mennesket har behov for at eje et hjem. Et sted, hvor tingene er en fortrolige. Som H.C. Andersen sagde, der har jeg rod, derfra min verden går. Og i videre forstand, der er hjemmet vel nationen. Og læg så vel mærke til, at det var ikke bare de liberale og de nationale historikere, der skrev Danmarks historie. Det gør marxisterne som end også. Landet har altså forandret sig. Det er blevet mindre. Vores leveveje har forandret sig. Vores sprog, vores civilisation. Selv noget så uhåndterligt som vores race. Og alligevel er der noget, vi hænger fast i. Noget, som vi opfatter som vores identitet. Kan det have noget med for eksempel nationalkarakteren at gøre? Ja, vi læste jo i vores barndomsgeografibog, at italienerne var sangglade, men også meget tyvagtige, at finnerne havde let til kniven, og så sagde vores geografilærer, at den slags overfladiske domme skulle vi ikke hænge os i, de betød ingenting. Og alligevel så ved vi jo alle sammen, at svenskerne er stilige, englænderne konservative, franskmændene livlige osv. Hvad så med os selv? Ja, da nu emnet er så delikat, så skal jeg afholde mig fra at fælde nogen domme. Jeg har overladt det til et par udlændinge, som engang har opholdt sig i kortere eller længere tid i Danmark. Den ene var en svensk forfatter og politiker, Carl Erik Jager. Han kom til København i 1825, og selvom han kun var her en uges tid, så lykkedes det ham også at aflægge et besøg på Dyrehavsbakken. Og her fik han sit indtryk af danskerne bekræftet. Det var noget, han stussede over, noget han altså ikke kendte hjemmefra. Og det var danskernes uformelle måde at omgås hinanden på.
Det er en lyst at se den glæde og det velvære, der hersker blandt den store folkemængde. Alle klasser synes ugenert blandet mellem hverandre. Man ser så mange glade ansigter. Overfladisk set, sagde Jæger, var danskerne ubekymrede. De var også meget venlige, både mod hinanden og overfor fremmede, selvom de faktisk levede under en enevældig regering. Det var altså i 1825, så var myndighederne i realiteten meget eftergivende. Danskerne var i det hele taget, på godt og ondt, meget bløde, måske lige frem undvigende. Det skinner helt klart igennem, at Jæger egentlig ikke rigtig vidste, hvor han havde. Og han konstaterede, at danskerne var dybt præget af, at nationen var så lille, som den nogle gang var, militært set næsten magtesløs. Det var et venligt folk, Jæger mødte. Et folk, som satte større pris på omgængelighed end på initiativ. Jæger var charmeret, men ikke ligefrem begejstret. Denne leve- og lad-leve-holdning, som Jæger hæftede sig ved, var der også en anden udlænding, der noterede sig. De husker måske Robert Molesworth. Jeg nævnte ham som øjenvidne til Christian V's regering. Han var engelsk gesandt i Danmark omkring 1690. Molesworth siger kort og knapt om danskerne. Jeg har aldrig været i noget land, hvor folkets sind er mere ensartet og enstonigt end her. Man møder ingen med helt specielle kvalifikationer, ej heller nogen, der gør sig bemærket ved særlige studier eller fag. Man møder ingen entusiaster, ingen skøre personer, ingen idioter og ingen fantaster. En jævn tankegang behersker dem. Alle og enhver holder sig til fornuftens slagne landevej, der her i landet hverken er særlig strålende eller særlig ringe, og de foretager ingen afvigelser, hverken til højre eller til venstre. Jeg tror ikke, det er nødvendigt at uddybe dette nærmere. Men jeg vil ikke afholde mig fra at fremsætte en enkelt historisk real kommentar. Sidste gang et dansk statsoverhoved omkom ved vold, det var, da Erik Klipping blev myrdet i Finderup Lade i 1286 for snart 700 år siden. Jeg tror nok, det er noget af en verdensrekord. Og vi har i Danmark haft tre store revolutioner, kan vi godt kalde det. I 1536, da den katolske kirke blev styrtet og bisperne blev arresteret. I 1660, da enevælden blev indført, og i 1848, da den blev styrtet igen. Og alle disse tre omvæltninger fandt sted, så at sige, uden at der var nogen til skadekommende. Uden blodsudgydelser. Jeg tror nok, at man i det store hele kan betragte det som en lykke for et land, at man er i stand til at klare den slags situationer uden voldsomheder. Men måske er det ikke bare en lykke. Molesworth siger også om danskerne, at de var bemærkelsesværdigt lidt oprørske. Til gengæld var de meget drikfældige, men det var altså i 1691. Her, hvor vi nærmer os slutningen af den sidste udsendelse, skal vi have et kort gensyn med den landskabsmodel, som vi byggede til den første. Hvordan vil den se ud i dag? Der, hvor der engang lå en bronzealderlandsby, ligger der nu en herregård fra 1500-årene. Middelalderen har sat sit tydelige spor. Kirken på bakkekammen. Af oldtidslandskabet i øvrigt er der kun en stendyse tilbage, her forneden til højre. Alt andet er forsvundet. Åen er her endnu, er sikkert stærkt forurenet. Og derudover er der en by. Vi kan godt gå ud fra, at den har ligget der siden begyndelsen af middelalderen, for sådanne åmundinger i bunden af dybe fjorde afgav de ideelle havneforhold, der altid førte til fremkomsten af en købstad, men den oprindelige by aner man næppe mere. Det, der falder i øjnene, det er den bebyggelse, der har udviklet sig gennem de sidste 100 år, med jernbaner og oliehavn og fabrikker, med tætte boligkvarterer fra forrige århundrede, og med de sidste årtiers grænseløse vækst i parcelhuskvartererne. For 300 år siden levede der godt og vel en halv million mennesker her i landet.
Omkring 1800 var vi 1 million. Omkring 1900 2,5 millioner. Nu er vi 5. Det vil sige, at vi er 10 gange så mange, som vi var i Christian V's tid. Dobbelt så mange, som i vores bedste forældres tid. Og det betyder igen, at vi bebygger landet. Vi udnytter det langt mere intensivt end nogensinde før. Og vi ved godt, hvad det betyder. Miljølovgivningen, lovgivningen til beskyttelse af den danske natur, kom vel ikke et sekund for tidligt. Alt omkring os er forandret. Og det er vel groft sagt, hvad historien egentlig handler om. Forandring. Men hvis man nu her er ved udlede, at så må historikeren også besidde en glaskugle, hvor er han kan spå om fremtiden, så må jeg desværre skuffe dem. For det vil igen forudsætte, at historien udviklede sig efter visse ufravigelige naturlove, og sådanne kan jeg ikke se eksistere. Man har sagt om Danmarks historie, at det mest mærkværdige ved den er, at landet overhovedet er her endnu. Vi kunne være blevet svenskere alle sammen, som skåningene faktisk blev det, hvis det ikke havde været, fordi de europæiske stormagter stoppede Karl den 10. Gustavs sejrstog. Vi kunne være blevet tyskere, som sønderjyderne faktisk var det igennem et halvt hundrede år, hvis det ikke havde været, fordi Tyskland havde tabt to verdenskrige. Det var forhold, som Danmark i og for sig ikke havde så forfærdelig meget indflydelse på. Og selv inden for vores egne grænser, hvor vi jo konstaterer, at vi gang på gang ligger under for indflydelse udefra, det er jo trods alt ikke danskerne, der har opfundet jernbanerne eller cowboybukserne, for så vidt heller ikke socialismen eller ungdomsoprøret. Vores økonomi og vores kultur, delvis også vores politik, det er alt sammen noget, vi har accepteret og adopteret som et led i vores egen tilværelse, om end altså under forudsætning af, at vi selv kan afgøre, hvordan og hvorledes. Hvordan vil vi bruge det, hvilken køreplan, der skal gælde, så at sige. Vi er et produkt af vores fortid og vores omgivelser. Både når vi accepterer betingelserne uden videre, eller gør oprør imod dem. Og det er noget centralt. Historiens forandringer er ikke mindst et produkt af den frihed, hvormed enhver generation føler sig berettiget til at forme sin egen tilværelse efter sine egne forestillinger og idéer. Og det ligger tydeligvis også i menneskets natur, at man helst vil forme fremtiden også. Men kan vi det? Det, som hele miljødebatten jo egentlig drejer sig om, det er, at vi vil efterlade et rent land. Vi vil have, at vores børn skal modtage et Danmark, der i hvert fald ikke er fattigere end det, vi selv overtog. Dette er min dreng. Han hedder Clemen, og han er 7 år. Det er ham, det drejer sig om, og alle de andre. Ja. Vi er vokset op i velstand. En stadig voksende velstand, som vi i vores egoisme tror fortsat skal vokse og vokse. Men regningen skal jo betales. Lad mig sige det sådan. En gang var der konger her i landet, der førte krige og finansierede disse krige ved at pansætte landsdel efter landsdel. Vi anser dem for meget letsindige. Men nu vel, dengang var kongen regeringen, og dengang anså man krig for en fornuftig investering. Man vil vel regne os til gode, at vi bruger vores penge på sociale goder, på forbrugsgoder, men en gæld er en gæld, uanset hvordan den opnås. Og hvad tror de vores børn vil mene om os? Tror de vil være taknemmelige ved at komme til at betale for det velfærd, vi tilsyneladende forærer dem? Børnehaver, vuggestuer, skoler, parcelhuse, nævn hvad de vil. Historie er, som jeg sagde før, forandring. Og med forandringer følger forandringernes følgesvend kriserne. Vi er ikke herre over, hvornår de kommer. Dertil er Danmark for lille et land. Men det er vores ansvar at klare os igennem kriserne. Vi vil gerne efterlade et rent land, ja. Men det er ikke gjort med at fejes skidtet ind under gulvtæppet. En klog mand, Palle Lauring, har sagt, at vi har ikke nogen
garanti for Danmarks fortsatte eksistens. Nej, men vi har et ansvar for vores egne handlinger, for at gøre os til herre over vores egen egoisme, vores egen kortsynethed. Og gør vi ikke det, er jeg bange for, at de politiske konsekvenser bliver om muligt større end de økonomiske. Thank you.